er Clausen in action. Clausen, vend dig om. Clausen, vend dig om, så vi kan se dig. Og Karina, slørhalen i blå. Må vi se dig, Karina? Og kampen, den går i gang. Er I klar? Er der noget, man ikke må? Andet naturligt. Nu får du kropsgodtegn. Og Karina, slørhalen er down.